Hej YouTube. Ja, hej YouTube. Oscar og Jakob spiller lidt mere. Platform Racing 2. Kom så. Vi spiller ind med Jakobs baner. Hvad er du? Jeg er CC Gamer. Ja, og jeg ejer som sagt en kanal, det ligger på, ikke? Så det er vel nemt nok. Har vi det samme jump, eller hvad? Ja, hvor meget har du jump? Jeg tror, jeg har 77. 77, okay. Jeg har kun 70. Okay. Jeg troede lige. Ja. Prøv at se, I kan se, det er en... Han har tegnet en ulv. Han har tegnet en ulv. Der. Der faldt jeg ned. Ej, nu sidder jeg fast. Nu kan jeg ikke komme op. Lortebane, du har lavet, mand. Fuck en lortebane. Undskyld mit sprog, men altså, den er virkelig ringe, Jacob. Det er godt nok tegnet. Hvad? Ej, Jacob, jeg klarer den jo ikke engang. Nej. Nå, den tæller kun opad. Den tæller opad i stedet for nedad. Ja, vi skal også prøve en deathmatch, skal vi ikke også? Jo. Jo. Nej, jeg er færdig. Jeg kan ikke klare den. Det er random DM på side 4. Ja. Men hvad hedder den? Random DM. Random. Hvad mener en random? Jeg har bare skrevet DM. Random DM. Der er der ikke noget, der hedder random DM. Er det en bane, der hedder det? Det er Jakob Oliver. Nå. På side 4? Ja. Hvor lang tid tager den? Nå, jeg har corporate hat. Hvad er du? Ja, du har også corporate hat. Nej, jeg har en blå corporate hat. En af mine yndlings. Det er altså bare kamp, det her også. Jeg vil gerne have nogle liv, så. Au! Og jeg skal have en corporate hat. Det bliver fedt. Jeg er is. Au! Nej, lad være. Ej, skrid nu, Jakob. Du kan jo ingenting. Fucking ingenting, mand. Ej, skrid nu. Hallo, jeg mener det. Hallo, giv mig den. Jeg kan ikke lige nu. Hallo, skrid nu, Jakob. Jeg har corporate hat lige nu. Jeg er ligeglad. Jeg stopper på optagelsen, og jeg er død nu. Ja. Ja. Jeg dør om et skud, mand. Og jeg skal have min corporate hat. Ak mig for helvede. Ja, tak, mand. Skal det simpelthen ikke nok begge to? Nej, nu skød du mig. Nu er jeg jo død. Eller, ja, du skal sgu da heller ikke nakke begge to. Nej. Nej, du skal ikke tage begge to. Nej, du ramte mig sgu. Og nu tabte jeg. Selvfølgelig kan det. Kom nu. Nu dør du. Nu er der ingen, der har det. Nu er det fair nok. Nu er det alle mod alle. Men jeg har bare ikke det her. Hvor er det? Ja! Hey, fuck dig, mand. Nu er jeg jo is, mand. Kom nu. Jeg har is. Kom nu. Hanse. Kom nu. Nå, hvad? Så vi skal være frække, hva'? Hvad vil du, Oscar? Hvad vil du? Ja, hvad vil du? Skal du bare fryse mig til is hele tiden, eller hvad? Hvad? Skal du bare fryse mig til is hele tiden? Ej, lad nu være, mand. Skrid med dig, mand. Hanse, mand. Ej, hvordan kan jeg ikke skyde? Du bliver jo altid, hele tiden ramt, og du dør ikke af det.
Nej, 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 nej. Nej! Læg. Kom. Skrid nu med dig, mand. Jeg kan ikke gøre noget. Godt. Det kan jeg sgu da heller ikke. Det var da lag, det der. Ja, du må også lægge hos mig. Kom nu. Tøsedreng. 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 Fuck, det er sjovt at høre til. Nej, nu skal jeg væk, for nu dør jeg. Du tog min. Nej! Så nåede jeg ikke engang at tage den. Skrid nu med dig, mand. Har du taget et liv, eller hvad? Ej, der vandt du, mand. Igen. Jeg skal... Mange minutter den op på, Oscar? 6. Nå, vi stopper nu. Tak fordi I så med. Hej hej.